Jamen, fotografiet har jo altid været en del af mig. Men jeg vil sige, det der har gjort, at jeg er blevet ved med at være draget og fascineret af fotografiet, også som udtryk, det er den afhængighed, der er i virkeligheden. Jeg har aldrig arbejdet med digital fotografi. Det har altid været sådan helt old school med film. Direkte fra negativet i mørkekammeret. Så jeg har fundet det interessant at sige, at den manipulation eller den omfortolkning af virkeligheden, som jeg har skabt, den har jeg skabt på lokationen, mens jeg har taget det. I fotografiets historie ligger der jo en relation til at fange momentet, det vi lige ser, og vi har det, fordi lige om lidt er det slut, eller jeg får det aldrig igen, eller det sker kun den ene gang i livet, hvor jeg har haft det lige modsat. At jeg har tænkt hele tiden, jamen, det kan ske. Altså, jeg kan selv skabe det moment. Altså, jeg ved, hvad det er, jeg gerne vil skabe før. Og så har jeg mine værker skrevet ned, før jeg overhovedet går ud og finder det sted, som jeg så skal fotografere. Jeg går ud og søger ligesom en tilstand, søger en situation, og det er den, der er interessant for mig. At jeg synes netop at tage det en hurtighed, og så kunne skabe også en langsomhed. Jeg er bestemt ikke lidt interesseret i mennesket, men jeg synes nogle gange, at det direkte konfronterende fortæller endnu mindre end det, der er mere en antydning. Hvor jeg tænker, at den bagvendte person, den rygvendte person, personen i spejlingen, jo netop skaber en spænding og er med til at understrege en følelse, hvor jeg altid har tænkt, at jeg skal ikke ud og forklare præcis, hvad det her menneske eller den her figur laver, men jeg kommer med et ansøgning, jeg kommer med et lille fragment, og så er det op til beskueren og færdiggøre historien. At naturen har altid spillet en vigtig rolle, men det er jo også fordi, at i naturen ligger der også nogle elementer af noget uforudsigeligt, hvor jeg kan møde noget andet, end det jeg kan i byen. Noget, der både er eventyrligt, og noget, der også har noget farefuldt i sig, og noget, man både er draget af, og noget, man også tager lidt afstand fra. Husene har altid spillet en vigtig rolle også, altså lidt ligesom, man kan sige, figurerne også har i mit arbejde. At de er der som en figur eller markør for menneskets tilstedeværelse også. Og ligesom husene, vi er omgivet af her nu, altså, hvor jeg i mit tidligere arbejde har brugt huset som en konstruktion, der ligesom passede på os. Som et element, hvor der kunne man finde ro, der var man beskyttet. Sådan har jeg altid tænkt huset i mit tidligere arbejde. Men hvor i det nye arbejde faktisk går hen, og især også som man ser i filmen, det er lige pludselig der, så uroen, det foruroligende, det ukontrollerbare er lige pludselig rykket ind i huset, og roen findes egentlig udenfor. Jeg er et menneske, jeg er en kunstner, som er meget optaget af det her, og det har jo selvfølgelig noget at gøre med min historie. Og det har altid været meget nysgerrig efter. Altså, det har optaget mig meget, hvad jeg husker og hvordan jeg husker. Jeg blev virkelig taget sådan helt målløs, da min datter sidder så sidste år der i november, hvor hun var 4, og kigger i min nyeste bog. Og så siger hun så, mor, hvorfor har du ikke fortalt mig, at der er billeder med inden fra din mave? Og jeg så siger, det er altså et rødt gardin, der blaffer det der. Og så bladrer hun videre til næste side og siger bare, ja, det var altså sådan, der så ud inde i din mave, og så kører hun videre. Jeg ved ikke, hvor hun har det fra, men det er jo noget af det, der optager mig også, det er jo det der med, hvordan husker vi overhovedet ting? Altså, jeg synes, det er så sygt, at de kan være så vildt langt fra virkeligheden. Hvis man for eksempel kigger på landskabet derovre,
så der er det jo meget tydeligt, at der er der jo ligesom sådan en kemisk hinde, som ligger nedover, som nærmest bliver sådan en organisk struktur. Og for mig bliver det virkelig sådan et symbol på erindringen, at den er hele tiden i bevægelse. Den ændrer sig hele tiden alt efter, hvor jeg er i mit liv. Og det, der har været interessant ved ligesom at arbejde med et materiale, jeg ikke kunne kontrollere mere, det er jo på samme måde at sige, jamen, motivet er hele tiden i forandring. Og mange af værkerne har jo ændret karakter også siden, fordi at kemien har været så forældet. Og nogen har jeg scannet flere gange, og nogen har nærmest fået... Der har kemien bevæget sig på en sådan måde, at det nærmest er blevet et motiv oven på motivet. Så man har følelsen af, at man kan se det, man kender det. Vi har måske alle sammen været der før, men fotograferet på den her måde, så får det et slør af, at jeg kan alligevel heller ikke helt nå det. Jeg ved ikke helt, hvor det er. Er det på vej til at forsvinde? Hvordan ser det ud i morgen? Billedet, vi sidder her ved siden af, er spejlingen i bilruden. Vi kender jo alle sammen det der med at køre igennem et landskab, og det hele bare sådan bliver mønstre og farver, som vælter ned over os. Og vi ved ikke præcis, hvor vi er på vej hen, især i landskaber, vi ikke kender. Så det er jo også en måde at ligesom gå ind og så tage de følelser og fornemmelser, og så forsøge at visualisere dem. Der er mere poesi, måske i de nyeste værker, men jeg har faktisk tit sådan, tænkt mit arbejde som en form for poetisk forskydning af virkeligheden. Både det romantiske og det smukke har altid været noget, jeg ikke har været bange for at bruge i mit arbejde, også elementer, jeg har søgt. Men det, jeg har syntes også var udfordrende, det var at sige, at jeg ønskede at skabe noget, som ved første øjekast måske så meget romantisk ud, eller havde noget poesi i sig. Men at jo mere man kiggede på motivet, eller så elementer, eller hvordan kemien ligesom formede sig nedover, så har der altid været nogle forstyrrende elementer til stede. For jeg har ikke ønsket at skabe noget, der bare var smukt. Jeg har også skabt værker, som bare var smukke. De er ikke kommet ud i den virkelige verden. Altså hvis et værk kun er smukt, så kan jeg heller ikke selv holde ud og kigge på det. Det skal altid have noget andet også. At vi aldrig helt får lov til at hvile i det harmoniske eller smukke. Eller der vil altid være et eller andet, der kommer ind og skuer en lille bitte smule.